Lo, jeg lå. Nej tak. Bo, det må være koldt at bo i en bunke bogstaver, som for eksempel en bunke O, S, V bogstaver, der bare tænker på at blive et ord og komme videre. Bod, jeg prøver at råde bod for det rod, der er i verden. Op, nej ned. Pot plus pande. Nej, vi er ikke pot og pande, når du insisterer på, at jeg skal være en brugsgenstand. Del, der skulle sikkert stå delete. Lå, jeg lå, fordi der ikke var noget at le af. Lå, jeg lå, fordi jeg lod af, at der ikke var noget at le af. Le, jeg ler, fordi jeg lod af, at jeg lå af, at der ikke var noget at le af. Let, det er let at flytte rundt på bogstaverne i et ord, så ordet mister sin mening. Top, der mangler selvfølgelig et S foran. T-O-P.